Så blev det tid til mandagens madkasse. Victoria, hun får to pizzasnegle med. Så får hun en misforstået småkage. Det hedder de. En ostehaps, æbler med noget kanel på, nogle tomater og noget peberfrugt. Min kæreste, han får nogenlunde det samme. Han får bare lidt flere pizzasnegle. To ostehapse, noget peberfrugt og nogle tomater. Så det her, det er mandagens madpakke, og vi ses i morgen til tirsdagens madpakke. Så blev det tirsdag og tid til madpakken. Victoria får en lille toastbrød med kødpølse, og så er den formet som en engel. Jeg ved godt, der er en hel masse rundt omkring, som der stadig sidder på, men man kan da se formen af en engel. Derudover så får hun en fiskefrikadellemad på rugbrød med en lille smule remoulade. Hun får et halvt godt rød. Et godt rød, det er en sønderjysk småkage, som jeg er vokset op med. Og så en ostehaps. Æbler med en lille smule kanel på. Peberfrugt og tomat. Min kæreste Hans Henrik, han får nogle tomater. En leverpostejmad med kødpølse i. Også en frikadellemad med ketchup. Jeg slog ikke ketchup, remoulade. Fiskefrikadellemad med remoulade. Og så får han rugbrødsklap sammen med skinke og ost. Og en toastklap sammen med skinke og ost. Han får så halvanden godt rød, som det hedder, og en ostehaps. Så det er, hvad de får med i madpakke til tirsdag nat eller tirsdag i skolen. Ses til onsdagens madpakke. Og det her, det er så torsdagens madkasse. Jeg kom desværre ikke til at filme det på grund af mit kamera, da jeg simpelthen gik ud, så derfor så får I en voiceover. Det er rugbrødsmadder, der er trykket ud som hjerter og stjerner, hvor der er løberstej imellem. Så får hun ostehaps og en frugtstang, to små julesmåkager, nogle æbler med lidt kanel drysset på. Jeg tror ikke, man kan se det her på billedet. Noget peberfrugt og nogle cherrytomater. Så det er, hvad Victoria får med i skole her om torsdagen. Det her, det er så den sidste madpakke, inden vi går på juleferie. Jeg undskylder, at vi har sprunget sådan lidt i det hele, men det har været svært at filme på grund af sygdom, og at hun ikke har været i skole og sådan noget. Men det her, det er den sidste madpakke, hun skal have i den her uge her. Det er rugbrødsmadder skåret ud som candy canes og som mænd. Candy canesene er med mortadella, eller ikke mortadella, kødpølse, og mændene er med løberstej. Så får hun et halvt godt rød, en ostehaps, og nogle cherrytomater. Så det her, det er Victorias sidste madpakke inden juleferien. Og jeg vil gerne undskylde for, at videoerne de kommer så sent. Men der har simpelthen været run på herhjemme, så jeg har først haft tid til at lave den nu her. Jeg håber, I har haft en god juleferie og kom godt ind i den nye år. Håber, I har lyst til at abonnere på kanalen. Tryk synes godt om og abonner, hvis I har lyst. I må have en god aften. Hej.